kommende år. Dermed vil jeg overlade ordet til borgmester Anders G. Christensen. Ja, nu har du sådan set sagt det, som jeg vil sige. Nå, jamen jeg har også glædet mig rigtig meget til at komme herop og skulle indvie klubben heroppe i Ulstrup. Og de fleste af jer, I kender sikkert H.C. Andersens eventyr og hans historie, og måske også historien om den grimme ælling. Den har I nok hørt om. Den ikkes moderat. Fordi det var jo sådan, at først så blev den grimme ælling jo hånen og set ned på, for så senere at blive anerkendt som en smuk svane, som den jo faktisk var. Man kan sige, at ungdomsklubben her i Ulstrup, ja, den kunne godt tidligere gå for måske at være den grimme ælling. Det var mørk og dyster, og lokalerne var sådan set bygget til et helt andet formål. Der var, som vi også kan se, 55 cm tykke betonmure, og det vidner om, at stedet var til noget helt andet, nemlig det var et beskyttelsesrum, som var bygget til dengang verden den var at lave, eller også hvis verden pludselig skulle gå at lave. Sådan er det heldigvis ikke mere. Man kan sige til gengæld, så er der så røget 7,5 tons beton væk fra væggene, så der nu er kommet vinduer og døre i. Der er gravet, som I kan se herude, en masse jord væk, og det har givet plads til en udvendig amfiscene. Så nu strømmer lyset ind i lokalerne, der nu har fået et nyt og frisk look, og nu faktisk også kan godkendes til at være klub. Så man kan sige, væk er den grimme ælling, og i stedet så har Ulstrup og omegn fået en tjekket og tidsvarende ungdomsklub tæt på alt, og i særdeleshed tæt på skolen og tæt på hallen og sportsfaciliteterne. Så man kan sige, at I unge, I kan sådan set gå fra det ene og til det andet. I kan lave lektier i klubben, og efterfølgende så kan I drøne over og lave sport. Jeg vil så sige, at I skal lige huske en gang imellem at komme hjem og sige hej til jeres forældre. I, som Palle var inde på, I fortjener ros, verbale roser her i Ulstrup. For det første, fordi I har været tålmodige og engageret i forhold til byggearbejdet, og som Palle også var inde på, så ved jeg, at en masse grupper af forældre har været engageret og taget del i hele processen. Jeg er sikker på, at vi med jeres hjælp er kommet meget tættere på det, som I unge gerne vil have. Roser skal også gives til skolens servicemedarbejdere, der har været meget involveret i ombygningen. På den måde så kan jeg mærke, at skolen heroppe, ja, det er omdrejningspunktet for mange af jer på enten den ene eller anden måde. Derfor tager I også del i livet på og omkring skolen. I tager ansvar, også jer unge, og det skal I blive ved med, fordi det er jeres klub, så I skal bruge den med glæde og med omtanke og med respekt. I får en klub med... Hvor bliver han af? Han er røgtlederen. Med en leder og 4 klubmedarbejdere, der er klar til at spille sammen med jer og sørge for, at der sker noget i klubben. Der bliver ungdomscafé 4 eftermiddage om ugen, og ungdomsklubben den har åbent 3 aftener om ugen. Så ved jeg også, at ungdomsskolen den planlægger at lave nogle aktiviteter her, sådan at I får nogle rigtig gode tilbud. Så hvis I også gør en indsats, så er jeg sikker på, at ungdomsklubben her i Ulstrup, det bliver et rigtig godt sted at være, og så skal I nok få succes. Så held og lykke med ungdomsklubben. Pas nu på den, brug den, nyd den, og have det rigtig godt med den. Tillykke med ungdomsklubben i Ulstrup. Jeg synes, vi skal udbringe. Det kan vi godt. Og så skal vi i gang med at spise. Godt. Udbringe et trefoldigt leve for ungdomsklubben her i Ulstrup. Er I med på den? Kan du være forråber? Nej. Nej. Det var nok svært. Er du med? Så råber hjælp, hvis vi er. Ungdomsklubben i Ulstrup. Længe leve! Hurra! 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 Super. Tak for ordet.